tillægsord det er for noget. Ja, Tillægsord. Det er sådan nogle ord, som man kan lære. Har du taget min kuglepen igen? jeg kan få flere bud på nogle tillægsord. Brian skrev til mig på Arte. Ej, hvor er det vildt. Ja, Kan jeg lige få noget koncentration, piger? undskyld. Hvorfor skal I altid snakke? Det er pisse irriterende. Og det skulle komme fra dig. Du stjæler sgu da altid en kuglepen. Spasser. Nej, Mette. Hvad er der sket, Mette?